første kop kaffe på tur. Så er jeg afsted. Det er august. Jeg er i et område, der hedder Grænselandet, som dækker både Norge og Sverige. Blandt andet Rogens naturreservat i Sverige, som jeg er i nu, og Femundsmarka nationalpark inde i Norge. Jeg skal vandre og packrafte igennem Rogen og Femundsmarka. Jeg har op til 2 uger til det, så jeg har masser af tid. Det her er min første lejr ved Kællsjøen. Og så, hvis vejret holder, så tror jeg padler ned til Rogen i dag. Der er så stille herude. Ingen mennesker. Ingen lyde. Udover 3 storlommer, der er til slås lidt om den aborre, som den ene af dem har fanget. Det er sådan her, jeg pakker min lille packraft. Bagerst bag sædet, der har jeg en drybag med mit skaltøj og mit nødshelter. Altså det, som jeg har brug for at kunne få fat i hurtigt, hvis det bliver dårligt vejr. Så har jeg mit kort. Herover har jeg spændt fiskestang og vandrestav fast. Støvlerne står nede i min vask. Når jeg sejler, så har jeg vadesko på, så jeg kan komme ind og ud af vandet. Så har jeg en lille taske her foran med mit frokost og hvad jeg ellers lige skal have fat i hurtigt, mens jeg sejler. Kamera. Rygsækken. Og her forrest en drybag med mit telt, mit tarp og reb og snor. Den er læsset til bristepunktet, men den sejler overraskende stabilt, når først der er vægt på. Så tager vinden ikke så nemt. Nå, jeg skal afsted. Så kom jeg ned på den anden side. Jeg er kommet til Kratelsjøen. Jeg kom ned ad åen herover. Så kom jeg lige hen til en pynt her og fandt en lækker lejrplads. Kratelsjøen ligger lidt uden for de mest brugte kanoruter. Og det kombineret med det august. Det gør, at jeg sikkert får pladsen her for mig selv. Heroppe har jeg lige lavet en tørresnor. Men jeg ved ikke, hvornår man får lejlighed til at tørre sine ting herude, så det er med at benytte chancen. Det røde, det er mit nødshelter, som jeg brugte et par gange i går under overbæringer, hvor himlen åbnede sine sluser. Her har jeg lavet min lejr. Og hvorfor bruge tarp? Ja, det er også luksus, men for søren var det dejligt. Og have sådan et overdækket udeområde her, så ikke man står lige ude i regnen. Her er mit telt. Lidt i den store størrelse. Det er et 2-mands telt. Det er det samme, jeg skal have med, hvis jeg skal have en af mine døtre med på tur. Så jeg kan lige så godt vende mig til at slæbe det. Og så kan jeg godt lige have god plads. Ikke mindst, hvis jeg skal ligge over i dårligt vejr. Ligunderlaget, det er også et oppusligt 1,5-mands underlag. Jeg har ikke nogen bestemt orden her, udover at jeg tømmer min rygsæk, og så lægger jeg alt, så jeg kan se, hvor tingene ligger henne. Skovnæs er også med.
Det er aldrig fedt at være på vandet, og så begynder det at rumle i baggrunden, og man kigger så over skulderen, og så er der sort. Så er det bare med at komme i land. Det er så svært at vurdere herude, hvilken vej det trækker i. Og der kan være flere skylag, som trækker i forskellige retninger. Og den vind, man mærker hernede, behøver ikke at være den samme som den, der driver skyerne. Så jeg har 4 overbæringer i dag. Det var de to små. Jeg har en lille til, og så en lidt længere. Og jeg er mere end halvvejs. Så jeg er nede ved Rogen. Og der bliver jeg nok et par dage. Der er et shelter dernede. Og jeg vil gerne lige have en toptur op på Bustvålen. Men lige nu, der bliver jeg lige her og lige vurdere, hvor det der tordenvejr, det driver hen. Så, frokosttid. Så er jeg ankommet til Rogen i det nordvestlige hjørne, en stor bugt, der hedder Rødviken. Lige derovre, der ligger et shelter, og det var min plan for i går. Jeg havde en lang forflytning i går, skarpt forfulgt af et tordenvejr hele dagen, og det blev også en våd dag. Jeg blev tvunget i land af tordenvejret en times tid sidst på dagen. Og så gjorde jeg det, som man ikke skal gøre. Det er at insistere på at holde planen, i stedet for at slå lejr. Men jeg nåede shelteret. Det var dog okkuperet af 3 tyskere, der kom før mig, og det skal de selvfølgelig have lov til. Først til mølle, først malet. Men så blev det endnu senere, så måtte jeg jo ud og lede efter en teltplads, og der er ikke mange teltpladser på bakkekammen derovre, så jeg endte med at krydse Rødviken her i går aftes og slå lejr i mørke. Men det er en rigtig fin lejr. Alt var drivvådt, og det er det for så vidt stadigvæk. Og det er faktisk derfor, jeg synes, et tarp, det er ikke bare en luksus, det er også en nødvendighed på ture, især længere ture, fordi så kan jeg hænge tingene herinde. Så kan jeg hænge og tørre. Selvom ikke solen ikke skinner så meget, så er luften så tør heroppe, så det tørrer ganske hurtigt. Og det samme med teltet, det bliver ikke vådt. Et vådt telt, det vejer hurtigt dobbelt så meget som i tør tilstand. Og et vådt telt, det tager noget længere tid at tørre end et tarp, som jeg egentlig kan ryste det meste vand af. Og så er det jo bare hyggeligt at sidde her indenunder. Ikke at skulle stå i regnen. Man kan sidde herinde og lave mad. Og nyde udsigten. Nu bliver jeg her i dag og får tørt mine ting.
Jeg har lavet min GPS og min telefon helt op. Og er ved at lade min powerbank også. Jeg har faktisk fået lidt sol her og lidt blå himmel. Og helt stille herude. Det er torsdag i dag. Og så skal jeg bruge weekenden på at sejle udenom Næsset her og hele vejen ind til Norge. Det kan godt blive lidt en kamp, hvis der er vind derude. Og jeg har det sådan, store kolde vand er ikke til kanoer og packrafts og hvad der ellers ikke er så voldsomt sødygtigt, og slet ikke uden man har tørdragt på. Men jeg holder mig helt tæt ved land. Ikke længere end jeg kan bunde og vade ind, eller hurtigt sejle ind, hvis vejret det skulle blæse op. Roken er lumsk og forræderisk. Men lige nu, der viser den sig fra sin bedste side. Der er noget så sjældent som østenvind her på Rogen. Og nu har jeg lige brugt en time på at padle inden for bunden af Rødvigan. Ud omkring Kleppnæsset her. Og så skal jeg lige runde pynten derovre. Derfra, der har jeg så medvind hele vejen ind i Norge. Så umiddelbart ser det ud til, at jeg godt kunne nå Norge i dag, selvom jeg egentlig har sat 2 dage til det. Jeg havde forventet, at jeg skulle kæmpe i vestenvind hele vejen. Havde det været vestenvind en dag, så havde jeg ikke nået særlig langt. Det jo gælder om, det er at holde sig tæt på kysten, så hvis jeg kender, så kan jeg hurtigt komme ind. Det er den første time. Nu skal jeg lige rundt om pynten derovre, og så kan jeg sidde og styre mig ind i Norge, hvis alt går vel. Det er næsten for godt til at være sandt, det her. Jeg rider på en bølge ned mod Norge. Bogstaveligt talt. Jeg skal udenom den pynt derovre. Det er selvfølgelig fristende at tage den lille linje derover til, men jeg synes, jeg kommer for langt fra land, så jeg holder mig lige sådan kurs ned i bunden af vigen der, og så skærer jeg 90 grader til bagbordet, og så må jeg lige arbejde lidt igen for at komme udenom den der. Når det går godt, så er det også, uden at det skal lyde dramatisk, så er det også vigtigt ikke at slappe af, men stadigvæk holde sig opmærksom og fokuseret. Jeg er ude på koldt vand, og jeg har ikke tørdragt på. Packraften er så overvejende stabil, men stadigvæk. Så skal man lige holde sig lidt på mærkerne, uden at gå uden at sejle og være nervøs eller angst. Bare lige være opmærksom. Men det er utroligt så stor forskel der er på at padle i modvind. Blæser om ørerne, man kæmper, man har bølger ind. Og så lige så snart man er medvinden, så bliver der helt stille, næsten. Og så flyder man bare med. Det er jo forskellen på at kæmpe imod naturen, eller arbejde med naturen. Og nogle gange skal man arbejde lidt. Herude der finder jeg praktiske løsninger på praktiske problemer. Når jeg er afsted i min hobbykajak, og jeg er ude på vandet, og jeg ikke gider lægge til land,
for at lade vandet, så har jeg min pedalbrønd, som jeg kan lade vandet i. Nemt og sikkert. Done deal. Det har jeg ikke her i packraften. Men jeg har en foldevask, som mine støvler står i. Og så kunne jeg tage støvlerne op og få ret i min nødtørft på den måde. Selvfølgelig skal man lige sidde og holde øje med, kigge over skulderen og holde øje med, om der skulle komme en rogue wave. Det er jo en klassiker at finde sømand omkommet til havs med gylden åben. Men nu går det lige så godt. Og jeg har vand, og jeg har frokost, og jeg fra Kleppnæsset og ind til den norske grænse, der er jeg mere end en tredjedel af vejen. Over ved pynten derovre, så er jeg halvdelen af vejen. Så jeg har ikke lyst til lige at lægge til land. Jeg kan klare frokosten, mens jeg sejler herude. Nu har jeg været afsted i 2 timer, så det går altid så godt, så det vil være synd at stoppe nu. Nu er jeg lige inde i flowet, som det hedder. Jeg vil padle videre. Hvis det her det fortsætter, krydser både det ene og det andet, så når jeg Norge i dag. De 2 toppe deroppe, de hedder Bustvålen til sammen. Og jeg havde egentlig planlagt, at jeg ville tage en toptur derop her i dag eller i morgen inden fra min lejr af. Men så noget vejr her, hvor der hele tiden, der i hvert fald ofte er torden, der rumler i baggrunden og lyn ude i horisonten, så skal man ikke gå op på en top. Jeg ville have kombineret det med, at jeg så ville have været vandret inden for bunden af Rødviken, forbi Bustvålen og ind i Norge med alt pikpakken. Men jeg er også herude for at finde den korteste vandvej fra Kæringsjøen igennem Roggen og ned ad Røa til Femunden, fordi jeg næste år vil tage samme tur med min store datter. Roggens kystlinje dernede, den ligger inde i Norge. Så om ikke så længe, så krydser jeg grænsen ind til Norge. Fjeldet nede i baggrunden, det er Femundsmarka Nationalparks vartegn Storsvuku. Eller som mine børn kalder den, Strussvuku. Jeg ved ikke hvorfor. Så jeg kommer bogstaveligt talt til at ride ind i Norge på en bølge. Mad på tur. Morgenmad. Det er 5 spiseskefuld havregryn, 1 spiseskefuld fuldkorns babygrød og 1 spiseskefuld havremælkspulver. Og så salt. Frokost. 1 deciliter blandede nødder og rugbrødsnacks, tørret frugt. Der er både noget sødt, noget salt og noget stærkt i. Og så 2 müslibars til frokost også. Aftensmad, det er enten 1 deciliter pasta, fuldkornspasta, kikærtepasta, linsepasta, også med salt, eller 1 deciliter naturris med salt. Alt er forblandet. Og så blander jeg det med 1 deciliter hjemmetørret, dehydreret kød og grøntsager og frugt. Det er en skønsom blanding af kød med lavt fedtindhold og grøntsager med lavt vandindhold. Det her det er kylling, rejer, røget kalkunbacon, majs, ærter, rødbeder, gulerødder, æbler, bønner, linser, kikærter, jalapenos, ananas, og så salt, peber og lidt knor, tomatsuppepulver. Det er faktisk ganske lækkert. I alt cirka 500 gram per dag. Og det lyder ikke meget, men det er faktisk for meget. Af en eller anden årsag, så har jeg ikke den store sult herude. Jeg har ikke den store appetit. Jeg har ikke det store behov for kalorier. Jeg ved ikke hvorfor. Det er en generel erfaring, jeg har fra både kortere og længere ture, at jeg spiser simpelthen ikke særlig meget, når jeg er herude. Jeg har ikke undersøgt hvorfor. Jeg ved, der er andre, der har det på samme måde. Jeg har en romantisk forestilling om, at kroppen ligesom ved, at den er i nogle omgivelser, i en situation, hvor den skal hive al energi ud af enhver kalorie, den får, og at der ikke er så
mange kalorier, den får, så den derfor heller ikke har det store behov. Vi ved det ikke, men det er i hvert fald for meget. Så jeg skal have skåret det ned til cirka halvdelen, så vi måske er nede på, eller jeg måske er nede på 250-300 gram mad per dag. Jeg har mad med til hver dag. Jeg regner ikke med at fange fisk. For eksempel nu, hvor det er dårligt vejr. Fiskene, de står bare nede på bunden og dogner den. De gider ikke spise noget. Herudover så har jeg pulverkaffe med, som lige får lidt stevia og lidt havremælkspulver, så bliver det lækkert. Og så er det faktisk det. Det er øvrigt det her, man selv dehydrerer vakuumpakker, det er både sundere, mere lækkert, mere velsmagende og langt billigere end det der frysetørrede kommercielle mad, man kan købe, som jo koster hurtigt 800 kroner per portion. Og det er også sjovere at lave det selv. Meget sjovere. Typisk får jeg enten spist morgenmad og frokost og ikke noget aftensmad, eller så spiser jeg morgenmad og springer frokosten over, og så spiser jeg tidlig frokost-aftensmad. Det er typisk sådan, det ender. Det er sjældent, jeg får konsumeret hele menuen hver dag. Og hvis jeg gør, så er jeg ved at eksplodere. Det er meget underligt. Man er jo aktiv fra morgen til aften. Alt, hvad man gør herude, kræver jo, at man er aktiv. Om man så bare skal lette sig, så skal man ud og gå en tur med en spade og grave et hul. Så det alt kræver aktivitet. Så derfor må forbrændingen jo også være det højere herude, men kaloriebehovet er tilsyneladende ikke så højt. Men nu har vi velnærede danskere jo også, i hvert fald de fleste af os, nogle indbyggede madpakker, vi kan tage på. Så er jeg officielt i Norge. Grænsen går lige i det stræde lige her, så lige tværs over. Tak, Rogen. På gensyn. Fantastisk. Det var første etape. Går i gang med anden etape. Nu skal jeg ned og finde indsejlingen til Røa. Og der bliver nok lige et par overbæringer. Først skal jeg ind i Rokshoven. Jeg sidder lige og kigger på kortet her. Det bliver spændende. Tak for den gang, Rogen. Vi ses. Det var dejligt at komme i lag nu. Ikke at... jeg har måttet arbejde for det, selvom jeg havde lidt medvind. Men især ved Næs og Øer, hvor der bliver grunt. Bølgerne rejser sig. Vandet bliver presset op imod. Kræver det lidt muller at komme rundt om. Og hvor er det fantastisk, at man bare kan sejle ind over en grænse mellem to lande. Sådan uden videre. Den tillid, vi har til hinanden her i Skandinavien, den kunne man lære meget af rundt omkring i verden. At vi frit kan krydse hinandens grænser. Nu er jeg i Norge. Det var slut på Rogen. Nu hedder det Femundsmarka. Har jeg relativt godt kendt. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne finde hjem uden kort og kompas eller GPS herfra. Ikke at jeg har været så langt inde i Femundsmarka før. Det jeg starter på nu, det er Femundsmarkas inderfilet. Det er Røavassdraget, som er elven, der løber her fra Rogen igennem Femundsmarka og ned til Femunden, den store søen i Norge, Norges tredje største sø. Og den har en række udposninger på sig, hvor det bliver til små søer, hvor man kan have nogle fede lejrpladser og forhåbentlig også fange nogle fisk. Så det er egentlig det, der er målet nu, det er bare at, selvom klokken ikke er så mange, er 1:15, hold da op. 10:30, 11:30, 1:30, 4 timer har det taget at padle det stykke, som jeg egentlig havde sat 2 dage til. Ja, medvind, det gør meget. Nu er planen at komme ned omkring Krokshoven, Lillebudåen, starten på Røa, og så finde mig en lejrplads. Og så fejre, at nu er første etape vel overstået. Og lidt blå sky er der også, eller lidt blå himmel er der også.
med god vilje. Kæmpe blåbær. Wow. Der har ikke været mange fjeldturister forbi her. Så var de blevet høstet. Vrimler med kæmpe blåbær her. Det er næsten et argument for at stå lejr her. Jeg vil gerne lige lidt videre. Jeg tager lige en pause, så fortsætter jeg. Velfortjent pause. Blåbærpause. Samerne, de vil gerne have styr på, hvor deres rener de befinder sig henne. Og her skal de i hvert fald ikke krydse igennem. Der er der sådan en typisk rengæger her. Og så kan man få kano op over der. Det er den lille kort overbæring mellem Roggens udløb i Røa og ind i den første lille sø i Røa, som hedder Little Budhåen. Det bliver enten her, jeg slår lejr, eller også så skal jeg lige ind i den næste sø, der hedder Storrundhåen. Jeg tager lige en runde herinde og ser, om der er en god lejrplads. Hvis der er det, så bliver jeg her. Og ellers så sejler jeg ind i Storrundhåen. Der er en hængebro over herinde. Det er en officiel DNT-sti. Den norske turistforening, de er markeret med rødt på træerne, og så et rødt T på sten rundt omkring. Jeg gætter på, at det står for turist. Vi ser derovre. Så det er bare at følge de røde, hvis man vil følge de mærkede stier. Men det gider skovene, så jeg ikke. Allerede når tarpet det kommer op, så har man et lille hjem i vildmarken, hvor man kan gå ind i tørvejr og bygge sin lejr. Det er virkelig hyggeligt. Lige herovre kommer Røa ud fra Little Budhåen, ud i Storrundhåen. Her bliver jeg i morgen. Over bag skyerne har vi Storsvoggo. Så lægger jeg mit telt derinde under. Det kan ikke være meget bedre.
Tøj på tur. Sådan her 3-sæsons, det vil sige forår, sommer og efterår. Vinter har jeg ikke erfaring med eller forstand på. Der kører jeg 3-dages princip. 3-sæsons, 3-dages princip. Det vil sige, at jeg har op til 3 lag tøj på, og så kan jeg så regulere, hvor varmt jeg gerne vil have det, alt efter hvor mange lag jeg har på. De 2 inderste lag, det er altid uld. Uld, det er efter min mening det eneste rigtige, når man er udendørs. Man kan have uld på i flere dage, uden at det kommer til at lugte, eller man føler sig ulækker. Det tørrer hurtigt. Det varmer, selvom det er vådt. Den bedste måde at tørre noget fugtig uld på, det er faktisk at tage det på ned i soveposen. Så er det tørt til om morgenen. Det kan være et par fugtige sokker eller en fugtig t-shirt. Det inderste lag, det er et par uld boxershorts, en uld t-shirt. Og så har jeg lige et par shorts udover der. Hvis det bliver rigtig varmt, så kan jeg bare smide bukserne og så rende rundt i shorts. Så har jeg uldsokker på, vandresokker, ekstra polstret. Næste lag, det er sjældent noget jeg har på i løbet af dagen. Det bliver simpelthen for varmt for mig. Det er det lange uldundertøj. Det har jeg nogle gange på, når jeg sover. Så sover jeg bare i det og nede i en tynd inderpose, en flispose, og så bruger jeg bare soveposen enten som dyne eller ligger ovenpå den. Nogle gange som i dag, hvor det er en overliggerdag, hvor jeg bare går og tuller rundt i lejren, så har kan jeg også bare have langt uldundertøj på, ikke noget andet, bare gå og tuller rundt. Næste lag, det er, når jeg sådan ligesom er aktiv og i gang med dagen, og det ikke regner og blæser, så har jeg et par lette, tynde vandrebukser på med stretch i. De er sådan behagelige på, har masser af lommer, har noget ekstra slidstærkt nede ved støvlerne, tørrer hurtigt. De er dog ikke vandtætte. De er til nød vandafvisende, hvis de bliver behandlet med noget imprægnering. Og så har jeg en tynd windbreaker, windstopper, eller hvad det ellers hedder på fint outdoor limbo. Med hætte, som er god, hvis det lige bliver lidt for koldt til t-shirt, men ikke varm nok til næste lag, som er skaltøj. Og det her det er faktisk første tur, hvor jeg har købt skaltøj til, og det burde jeg have gjort for mange år siden. Men skaltøj er dyrt, har traditionelt været dyrt, fordi det typisk har været Gore-Tex-membranen, der har domineret, og Gore-Tex er patenteret, og derfor meget dyrt. Membran tillader, at fugt indenfra kommer ud, så man kan ånde, men vand kan ikke komme ind. Og det er så rart at have på. Når jeg går ude i regn og i blæst med det her skaltøj på, så har jeg ligesom om jeg er inde i teltet. Jeg er varm, og jeg er tør, og jeg er vel tilpas. Så inderst det korte uld, kortærmet, kortbenet uld. Eventuelt det næste lag, det langbenet, langærmet uld. Vandrebukser, nogle der er behagelige at gå i, som tørrer hurtigt, som har god ventilation, som man kan ånde igennem. En tyndere vindjakke, og så yderst, hvis det er virkelig rusker og regner og så videre, så skaltøj. Og så selvfølgelig vandrestøvler. En tynd uldhue. Den bruger jeg også nogle gange, når jeg tuller rundt i lejren, eller om natten, når jeg sover. Jeg har ikke så meget naturlig isolering på hovedet. Og et par handsker. Specielt i forbindelse med vandeventyr her, så nogle vandtætte handsker, som man kan ånde igennem. Og så kan jeg godt lide at have en buff på. Buff kan man bruge til mange ting. Den kan jo fungere lidt som hue ned over ørerne. Man kan bruge den som halsedisse. Man kan bruge den som karklud, viskestykke, vaskeklud. Den kan bruges til mange ting. Så en buff foretrækker jeg over en cap. Mere skal der faktisk ikke til for at holde sig behagelig og veltilpasset ude. Det hele undtagen skaltøjet og vindtrøjen eller vindjakken og hue og handsker har jeg så et ekstra sæt af. Det vil sige, og det lange undertøj har jeg heller ikke et ekstra sæt af. Det vil sige boxer, shorts, boxer underbukser eller hvad det hedder, t-shirt, fjeldbukser og sokker har jeg et ekstra sæt af. Og så skifter jeg lidt mellem det, så skyller jeg det ene op for det tørre, hvis ikke jeg bare tager det på, lad det tørre. Og så har jeg hele tiden et ekstra sæt, der er rent, som jeg kan skifte til, hvis det skulle være. Eller hvis noget af det skulle gå i stykker, så kan jeg skifte til det. Det er rigeligt tøj til, jeg vil sige, 2-3 uger på tur. Mere behøver man ikke have med.
Det var så udløbet fra Storrundhåen til Littelrundhåen. Littelrundhåen, den hedder Littelrundhåen, fordi ja, den er ret lille. Og her sidder jeg og drikker kaffe. I læ og tørvejr. Det er sgu da hyggeligt. Jeg håber, at tarpen holder. Man må ikke brænde træer og grene, hverken i Rogans naturreservat eller i Femundsmarka Nationalpark. De er en del af miljøet og en del af økologien. Et dødt træ er hjemsted for både insekter og fugle. Et stort fyrretræ herude kan, fordi det er så koldt, være op mod 500 år gammelt. Så kan det stå på roden eller ligge væltet, efter det er dødt i yderligere 500 år, fordi det er så tørt. Så en stor grånende fyrestamme, der ligger henslæng på fjeldet, kan være op mod 1000 år gammel. Der er filosofien, at det brænder man ikke. Så som udgangspunkt må man brænde kviste og små grene, man samler på jorden, og som man kan knække med hænderne. Det er derfor ikke nødvendigt at tage sav og økse med herud. Heldigvis så er det nemt at få en god varmekilde selv for små kviste med en kvistbrænder. Nu vil jeg lave brænde til kvistbrænderen. Jeg ved godt, hvor jeg er henne, men det er god underholdning at sidde og lege med sit kort og kompas. Også vedligeholde sine evner ude i kort og kompas. Og det første, man kan gøre, det er at orientere kortet, så det vender rigtigt i forhold til omgivelserne. Det vil sige, så opad på kortet, som er nord, også peger mod nord her i virkeligheden. Og det kan man bruge kompasset til. Det har jeg gjort her. Den røde nordpil har jeg placeret over den røde nordpil nede i kompashuset. Jeg har peget mod nord i marchretningen, og så har jeg lagt kompasset parallelt med nordlinjerne nede i kortet, og så har jeg drejet hele kortet. Så nu vender det faktisk rigtigt. Og så kan man prøve at finde nogle varetegn ude i horisonten. Der er et fjeld lige derovre. Jamen, jeg ved om ikke det er Kratvola. Nu står det jo på hovedet her. Så er der et større fjeld lidt over til højre. Jeg ved om ikke det Store Svuku, som er lidt uden for kortet her. Og på den måde kan man sådan grovorientere sig i terrænet i forhold til nogle markante kendetegn derude i terrænet. Det kunne også være
en sø, eller en hytte, eller en telemast. Et eller andet, der er markeret på kortet. Man kan også gå den anden vej, hvis ikke man ved, hvor man er henne. Så kan man tage en pejling. Så kan jeg for eksempel tage en pejling over til Krathvola. Nu ved jeg tilfældigvis, at pejlingen derover, den er 180 grader. Burde man lige kunne se her. Så kan jeg så tage fra Krathvola og igen orientere kompasset med nordpilen over nordpilen ned i kompashuset. Og så kan jeg slå en blyantstreg fra Krathvola hele vejen igennem kortet. Det samme kunne jeg gøre ned til Storsvugo. Der er pejlingen, den er 210 grader. Så kunne jeg også slå en streg igennem kortet. Og så kan man sådan slå flere streger igennem kortet, og der, hvor de krydser hinanden, det er så der, man er. Men jeg vil sige, nummer et ting, man skal have på plads, når man skal navigere ude i vildmarken, det er at have et mentalt billede af landskabet inde i hovedet, inden man tager hjemmefra. Og det har vi jo rigtig gode muligheder for i dag med kort og luftfotos og satellitfotos, og jeg ved ikke hvad. Så når man kommer ud, så kan man afstemme det mentale billede med kortet. Hvordan ligger fjeldtoppene? Det er mest relevant lige her. Hvordan ligger søerne i forhold til hinanden? Og så kan man faktisk klare sig uden, i hvert fald sådan i et relativt afgrænset område som det her, så kan man faktisk klare sig uden kompas, uden GPS. GPS er efter min mening sikkerhed og backup. Det må aldrig blive det primære navigationsmiddel, for den kan gå i stykker, eller den kan løbe tør for strøm, uden at man har mulighed for at lade den op. Noget jeg synes der er sjovt, det er at finde ikke satellitfotos, men luftfotos fra forskellige vinkler af det område, man skal ind i. Og så kan man lege gæt en sø. Fordi en ting er, hvordan det ser ud på satellitfoto, når man ser direkte ned på det, men når man ser det fra en lidt skæv vinkel, så kan det se helt anderledes ud. Og så kan det være sjovt at sidde og genkasse. Nå, det er stor rundhåen. Nå, så kommer Little Buthåen og stor Buthåen, og der ligger Roasten, og der ligger Femunden, og sådan fra forskellige vinkler. Så er det faktisk noget nemmere at genkende, når man så kommer herind. Ja, så skal man jo have et eller andet at fordrive tiden med på sådan en overliggerdag her. Det har regnet hele dagen. Faktisk først nu, at det klarer en lille smule op. Med kort og kompas. Det er nyttig kunden, og det er sjovt. Det er sjovt, at man med så basale midler faktisk både kan stedbestemme sig og finde vej hen til et andet sted. Og ingen af delene kræver strøm. Eller batterier. Eller brændstof, eller gas. Nu forstår jeg, hvorfor man aldrig ser Lars Monsen lave Facebook-opslag fra ture højere op en stor Buthåen, som ligger hernede. Overbæringen mellem Kløftåen og Stor Buthåen, den er lang. Det ved jeg ikke, 2-3 kilometer. Og vældig ufremkommelig. Man kan padle et stykke af den, men det er kun sådan 300 meter. Men selvfølgelig kun at padle på for professionelle. Der går en sti syd om fossen her, ind til den anden del af Kløftåen. Den skal jeg lige have undersøgt i morgen, om den er nemmere at vandre og bære en kano langs, eller om man skal slide sig igennem her. Det har også sin charme. Altid fremad.
Hygiejne på tur. Jeg er ikke den, der kan gå i halve og hele uger uden at vaske mig. Jeg kan sagtens gå nogle dage heroppe, fordi luften er så tør. Så jeg går ikke og sveder og dunster så meget, som jeg gør hjemme i fugtige Danmark. Og så uldtøj inderst. Det kan man gå i flere dage i, uden at begynde at føle sig ulækker. Og så kommer man langt med en etagevask. Jeg er ikke så god til koldt vand. Jeg kender faktisk ikke nogen, der er det. Jeg har hørt endda fra specialstyrkesoldater, der ellers har været igennem et koldvandstilvændingsprogram, at de bliver helt allergiske over for koldt vand efter deres soldaterkarriere. Så nu har jeg drukket min kaffe, og så vil jeg varme en liter vand i den her, og så vil jeg hælde det op i min foldebalje. Og så har jeg en mok. Ja, jeg kan også bruge min kaffekedel her. Så kan man sidde og hælde det over sig og få sig vasket, og så bliver man fint ren, som om man har været i brusebad. Hygiejne på tur handler jo ikke kun om en selv. Det handler også om hygiejne for andre, der er herude. 2 såvel som 4-benet, plus miljøet, naturen. Jeg har sæbe med, som er biologisk nedbrydeligt. Men det der kræves for, at det bliver nedbrudt, det er jordbakterier. Og vandmiljøer, de er meget sårbare. Så sæbe skal ikke ud i vand, efter min mening. Det samme med madrester skal heller ikke ud i vand. Det nedbrydes også bedst heroppe på land. Det var det, der kommer ind af den ene ende, maden. Det kommer ud af den anden ende, og der har jeg det sådan, jeg går 100 meter væk fra alle former for vand, fra lejrplads, fra potentielle lejrpladser, og graver mindst et spadestik ned. Det synes jeg, man skylder både andre 2-benede, der måtte komme her, men også de 4-benede, der bor her året rundt. Så ja, nu vil jeg lige varme mig en liter vand, og så vil jeg blive vasket, få noget rent tøj på, skylle det gamle, hænge til tørre og pakket væk, så kan det bruges som det rene sæt igen om en 3-4 dage. Man skal selvfølgelig vaske sig lidt hurtigt, hvis der er myg, men så kan det blive lidt træls. Det var så Store Buthåens udløb i Grislehåen. Herfra der har jeg en bæring mere, så er jeg nede i Nedre Roasten og kan padle hele vejen igennem Nedre Roasten og Øvre Roasten. Og så har jeg til sidst lige en 3-5 km vandring, så er jeg i mål. Og det var så Grislehåens udløb i Nedre Roasten. Nu har jeg 2 timers padling alt efter vinden foran mig. Først ud på Nedre Roasten, og nede i bunden der går den over i Øvre Roasten, der er cirka dobbelt så lang. Nu skal jeg bare have fundet læsiden. Jeg tror det bliver den nordlige side. Det er sådan, det ser ud, når man er for stædig til at gå 2 gange. Der skal man slæve 40 kilo. Lige knap 40 kilo. Jeg har 3 km ned til Femunden, det kommer til at tage
1,5-2 timer, eksklusiv pauser. Det er det sidste stykke her. Det kan ikke padles. Kan måske ane fossen hernede. Jeg kan godt høre den. Løber hernede. Men jeg har god tid. Der er 4 timer til det bliver mørkt. Når man går her og lider og slider, og eller man gerne vil skræmme eventuelle bjørne væk, nu kan man synge en sang. Bjørne hader musik. Undtagen Baloo i Junglebogen selvfølgelig. Og den her lille sang, jeg har i tankerne, den er faktisk også fra Junglebogen med egen tekst. 1, 2, 3, 4. Mit navn er Mette Makrel, og jeg er børnenes statsminister. Jeg elsker at optræde på live tv, mens jeg spiser en medister. Og hvis du ikke kan lide mig, så er det dit problem. Du skal alligevel gøre, hvad jeg siger, så hvem er mest til grin? Og Scooby-Doo, jeg lukker Danmark ned lige nu. Du skal bære en maske og spritte dine hænder nu. Scooby-Doo, jeg slår alle mink ihjel lige nu. Du skal blive derhjemme og gøre, hvad jeg siger. Scooby. Se, mens jeg sang, så glemte jeg, at jeg har ondt i skuldrene, i gluteus, i hoftesiderne, i lårmuskler. Den ene svang sviger, det gør den altid. Jeg glemte at sætte vabelplaster på. Men det glemte jeg, mens jeg sang. Så jeg tror, jeg tager den igen. Men det vil jeg spare jer for. Det er råt, det her. Videre på færden. Jeg kan lugte Femunden. Og en fyraftens before dinner IPA på Ferne Branca i morgen eftermiddag, inden jeg skal ned på Nationalparkhotellet og have chicken chips. Videre på færden. Mit navn er Mette Makrel, og jeg er børnenes statsminister. Jeg elsker at optræde på live tv, mens jeg spiser en medister. Og hvis du ikke kan lide mig, så er det dit problem. Du skal alligevel gøre, hvad jeg siger, så hvem er mest til grin? Og Scooby-Doo, jeg lukker Danmark ned lige nu. Du skal bære en maske og spritte dine hænder nu. Scooby-Doo, jeg slår alle mink ihjel lige nu. Du skal blive derhjemme og gøre, hvad jeg siger. Scooby. Det er Femunden. Lige derovre. Lige derovre. Men det skal nok passe med lige 10 minutter mere. Så er det pause. Og så en lille time. 3 kvarter en lille time. Så er der nede. Så. Videre på færden. Mit navn er Mette Makrel.
Jeg blev snydt for en toptur inde på Bustvålen i Rogen på grund af vejret. Det tordnede og rumlede i baggrunden, og så går man ikke op på en top. Og så besluttede jeg mig også for at koncentrere mig om at finde den vej igennem Rogen og Fimutsmarka, som har kortest overbæring, og derfor så sejlede jeg også udenom Bustvålen. Nu har jeg min sidste hele dag herude, før jeg skal hjem. Jeg ligger i min Kali campervan inde på camping inde i Båtstø. Og så har jeg pakket en dagsrygsæk. Det er et helt befrielse at gå med en 12-15 kilo. Jeg føler nærmest, at jeg kan løbe om kap med renerne hen over stenene. Så tager jeg en dagstur op til Stor Svuku. Jeg mener, det betyder den store knold på samisk. Det er en 14-15 kilometer ud og tilsvarende hjem samme vej. Jeg har selvfølgelig pakket, så hvis der skulle ske et eller andet, jamen, så kan jeg godt klare mig natten over. Jeg har mad, og jeg har vand, og jeg har skaltøj, nødshelter, pandelampe, førstehjælpsgrej. Det lille stykke sti, det var når det er allerlettest at gå her i lavfjeldet. Men når man går i det, der hedder fjeldhede, så får man sådan nogle stykker, der minder om stierne i klitterne i Vestjylland. Og så er der andre gange, hvor man bare går i sten. Også det, der hedder blokmark. Og det kan blive meget værre end det her. Det kan simpelthen være nærmest et kampestens brud, man skal forsere. Og det er hårdt med tung rygsæk, og heller ikke helt ufarligt. Jeg mener, at vandrestav det er et must herude. Medmindre man har meget stærke og stabile ankler og knæ. Stive læderstøvler, der kan stabilisere anklen, mener jeg også er en nødvendighed. Igen, medmindre man er særligt genetisk velsignet. Jeg er på mange måder slet ikke skabt til det her vildmarksliv med strapatserende forflytninger. Jeg har flade, brede fødder, nedsunkne forfødder, ingen svang. Det vil sige, at jeg har ingen naturlig støddæmpning i mine fødder. Og derfor så er støvlevalg og tilpasset indlæg, det er simpelthen nødvendigt, ellers kan jeg slet ikke gå herude. Så det sætter stort pres på mine fødder, at de er, som de er. Og så er jeg oven i købet også compartment-syndrom i skinnebenene, altså afklemning, som også betyder, at jeg får ondt. Den der manglende støddæmpning i fødderne, det forstærkes jo bare af skinbenene, der heller ikke helt har den gennemstrømning, de burde have. Jeg kan slet ikke løbe, det har jeg aldrig kunnet. Jo, jeg kunne godt som teenager, men jeg fik ondt i skinbenene og havde det flere dage bagefter. Forsøger jeg her en moden alder at løbe, så løber jeg 100-200 meter, så kramper jeg op. Det brænder i skinbenene, jeg kan ikke bøje vristen. Og så kan jeg ellers slæbe fødderne hjem. Så har jeg gigt i det ene knæ. Jeg skal især passe på med sideværtsbelastninger, så jeg går med knæbind. Ellers niver en flosset brusk i menisken. Og jeg kan nemt få en skade, der gør, at jeg ikke kan gå. Så har jeg min lænd, der er fra fødslen, eller ved en tidligt erhvervet træthedsbrud ikke hænger sammen med andet end brusk forneden. Knoglerne, torntapperne tror jeg det hedder, de er knækket. Ja, og så har jeg almindelig aldersbetinget slidgigt i det meste af kroppen. Udover knæ, lænd, nakke. Snart 20 års kontorarbejde har givet mig en dårlig kropsholdning og gigt i nakken, som giver tinnitus og svimmelhed. Det er den rene elendighed. Så jeg
træne mig ud af. Det betyder så bare, at så må jeg dels planlægge mine ture herude, så de tager hensyn til, at jeg kan ikke gå 30 km om dagen med 50 kg på ryggen. Og så må jeg også tilrettelægge en træning efter det. Det eneste ved min fysik, der er væsentligt over middel, det er så også meget over middel, det er mit kondital. Der skal rigtig meget til, for at jeg taber pusten, og det sker ikke herude. Jeg taber ikke sådan rigtig pusten. Så hvis nogen spørger mig, om det kræver meget kondition, altså et højt kondital, høj iltoptagelse, at være herude, så vil jeg sige nej, for det kender jeg ikke til. Men jeg ser også, når jeg møder andre, at de kommer prustende og stønnende afsted som lokomotiver. Omvendt spurgte man en, der fra naturens hånd var atletisk bygget og stærk som en okse, om det kræver mange muskler og bære en rygsæk herude, så vil han eller hende jo også sige, nej, det kræver ikke så meget. Så det er jo lidt, hvad ens forudsætninger er. Det man kan godt fra naturens hånd, det synes man jo heller ikke er svært. Men nej, så jeg træner ganske meget for at kunne holde mig i stand til at klare sådan nogle ture her og for at minimere risikoen for skader. 2 gange om ugen. Det har været 3 gange om ugen. Jeg går ned på 2 gange om ugen. Jeg behøver ikke 3 gange om ugen. Der kører jeg noget interval, kredsløbstræning og en cross-trainer. Inden da, der varmer jeg op med noget elastik, styrketræning af ankler og knæ, mavebøjninger, push-ups, styrketræning af nakken også med elastik, sådan lidt forskellige opvarmningsøvelser. Andre 2 gange om ugen, der går jeg til TRX suspension træning på hold. Det er funktionel styrketræning, hvor man bruger sin egen kropsvægt. Det er en helt åbenbaring at have stødt på det. Jeg har aldrig været god til styrketræning. Jeg hader at løfte vægte og bruge maskiner. Jeg synes, det er, undskyld med jyske, røvsygt. Men det her TRX, det er sjovt, det er motiverende, og sigtet er at styrke kroppens funktion. Man har planke i alle øvelser, og ellers kører man alle muskelgrupper igennem. Det har gjort en kæmpe forskel på få måneder. Andre 2 timer om ugen, yoga, 1 times aktivt yoga, som giver sved på panden, og så 1 times yoga med lange, dybe stræk, der holdes i flere minutter. Det, altså yoga i kombination med TRX-træning er helt formidabelt. Det har gjort mirakler for mig. Jeg får slet ikke kramper og smerter i samme grad, som jeg fik, som jeg ellers har haft, efter jeg har fysisk har toppet det sidste 30'erne. Så 2 gange om ugen, det har også været 3 gange om ugen, men jeg går ned på 2 gange om ugen. Der går jeg en 10 km tur hjemme i morænebakkerne i Gammelry, hver anden gang med 30 kg rygsæk. Og så en gang om måneden, så skifter jeg en af de gåture ud med en længere vandretur. Ikke med 30 kg, bare med almindelig dagsrygsæk. Rundt om Salten Langsø, en 4-25 km. Og så en gang imellem for lige at variere, så tager jeg også en cykeltur rundt om Salten Langsø. Så alt i alt en 10-12 timers motion om ugen. Men ganske motiverende. Og noget jeg for alvor kan mærke en effekt af nu her, hvor kroppen har toppet. Og den er på vej ned. Da man var ung, der kunne kroppen jo alt. Og man trænede, ja, det gjorde hverken. Det gjorde ikke meget fra eller til. Men nu gør det en kæmpe forskel.
Det er ikke en mortedot. Det er Stor Svukko. Og herfra kan jeg overskue hele det område, jeg har packraftet og vandret igennem her de sidste par uger. Jeg har Rogen herovre bagved. Jeg starter op i alle de små søer nord for Rogen. Så ned i bunden af Rogen. Ind i Reva. Rogsåen. Store Rundhåen. Jeg kan faktisk se lige dernede, hvor jeg havde lejr ved Store Rundhåen. Little Rundhåen kan man lige skimte. Storefisktjølleren kan man se. Kløfthåen kan man se. Storbudhåen. Lige dernede havde jeg lejr på den halvø. Så kommer Little Budhåen, Grislehåen, Nedre Roasten, Øvre Roasten og så vandringen ud til Femunden. Så står Svukko indhyllet i skyer. Glad for, at jeg lige nåede at komme derop og få nogle blik ud over hele det område, jeg har bevæget mig igennem de sidste par uger. Jeg var inde på Svukko-riset, hvor det dansk-norske værtspar Marit og Nils har været så venlige at holde vaffeljernet og kaffen klar, så jeg lige kunne få tanket op inden de sidste 2,5 times vandring tilbage til Elgå. Caféen var ellers lukket for i dag, og de var i gang med at lave mad til hyttens gæster, så det var pænt af dem. Jeg overvejede at blive til middag, men så ville jeg komme til at vandre tilbage i mørke, og det duer ikke rigtigt. Men det er faktisk meget hyggeligt at vandre her i småregn, selvom stenene er glatte, og man skal passe på. Sikkerhed på tur. Altså det er jo ikke Alaska eller Sibirien det her, men man skal ikke særlig langt ud på fjeldet, før der ikke er nogen mobildækning. Og kan man ikke selv komme hjem derudefra, så er der kun én vej. 2 alt efter årstiden, en helikopter uden for vintersæsonen og snescooter i vintersæsonen. Og jeg synes personligt, det ville være lidt pinligt at skulle rekvirere en SAR, Search and Rescue tjeneste, blot fordi man ikke har forberedt sig ordentligt hjemmefra. Og når det er uden for mobildækning, så kræver det også en satellitdims, der har den funktion. Så min holdning er, at man skal tænke sikkerhed ind i alt. Det er lige fra, at man har sørget for at være i en ordentlig fysisk form, så man kan klare strabadserne. Hvor store eller små de så inden er, det vælger man jo lidt selv, alt efter hvor langt man vil bevæge sig og hvor hurtigt det skal gå, hvor god tid man har. God form, det mindsker jo risikoen for skader. Det gør også bare, at man kan nyde det mere, når man er herude, fordi man ikke lider og slider over evne. Så er det, at man kender sit grej, man har ordentligt grej, man har prøvet det på mindre ture, kan lave mindre reparationer på det. Bare ved, det er godt grej, det fungerer, man kan slå sit telt op i blinde, næsten. Og så er det, at man undervejs ikke, skal jeg lige bytte arm her, nu bliver jeg træt i den arm. Undervejs tænker sig om, ikke tage chancer. For eksempel på sådan en kombineret packrafting vandretur som den her, at jeg hellere bærer forbi et stryg 10 gange for meget end 1 gang for lidt. Og at man for eksempel slår lejr i ordentlig tid,
så ikke man skal gøre det i mørke og risikere at gå og falde over sine ben og jeg ved ikke hvad. At man sejler i land, når det blæser op eller bliver tordenvejr. I det hele taget sørge for at have en sikkerhedsmagn. Men det er sjovt, når man er herude. Det er ligesom om kroppen har et ekstra gear. Og det er også ligesom om kroppen ved, at den skal passe lidt mere på sig selv. Jeg vrikker ikke nær så meget om herude, som jeg gør, når jeg går min træningstur derhjemme. Og jeg kan også præstere mere. Måske også fordi der er ikke noget alternativ. Jeg kan ikke ringe til nogen, der kan komme og hente mig. Men jeg synes især god tid. Have god tid, så man kan blive i lejren en dag, hvor det er dårligt vejr. Så ikke man er tvunget til at skal forflytte sig hver dag, og så ikke man er tvunget til at skal forflytte sig langt hver dag. Det er faktisk også en sikkerhedsfaktor. Og med hensyn til fartøj på vandet, den packraft jeg har med, den er kun til stille vand. Det er sådan en entry level packraft, som det hedder på outdoor limbolingo. Når jeg skal have mine døtre med en af gangen over de næste par år, så bliver det enten i en letvægtskano, en carbon-kevlar-kano, den vejer et par 20 kilo. Den vil fungere inde i Rogen, der er overbæringerne meget korte. Her i Femundsmarker omkring Røa, der er de noget længere og noget mere strapasserende. Der vil jeg ikke alle steder kunne bære den alene. Når man skal over blokmark, så skal man bruge i hvert fald en hånd til at støtte sig med. En kano ville ellers være et foretrække, fordi den er mere sikker, stabil på vandet, skærer vind og bølger bedre. Den er mere komfortabel, god plads i den, man kan sidde og skifte stilling og vende sig lidt, og man kan montere en drikkedunkholder, og man kan sætte et spraydæk på, der holder alle tingene tørre. Det kan man så også på en packraft. I det hele taget vil den være et mere egnet fartøj, så længe man er på vand. Men når det kommer til bæring, der bliver jeg mere i tvivl. Der skal jeg enten vente til mine døtre er oppe i en 14, 15, 16 år, så de kan hjælpe mig med at bære den nogle 100 meter over blokmark. Der er nogle af overbæringerne, de er 1-2 kilometer, og så er der det lange stykke fra Roasten ind til Femunden, det er jo det ved jeg ikke, 5-6-7 kilometer. Der kan man så sejle nogle af stykkerne, har jeg fundet ud af. Men ellers bliver det nok en 2-personers packraft, og så en, som er klassificeret til let fos. Den vejer under det halve. Det er en tredjedel af en kano. 6-8 kilo, sådan en stor 2-personers i en ordentlig kvalitet. Så det bliver nok sådan en. Men det skal jeg lige have fundet ud af. Det kommer an på, hvornår vi skal afsted. Om det er næste sommer, hvor den store er 12, eller om jeg lige venter til hun er en 14-15 år. Det her lille hyggelige regnvejr her, det minder mig om, at sikkerhed på tur i forbindelse med vandeventyr og vandsport er et helt kapitel i sig selv. Koldt vand dræber. Det lyder dramatisk. Det er det måske også, men det er bare et faktum. Når jeg er alene afsted, og jeg skal ud på en sø, hvor vandet er under 15 grader varmt. Og det er det i mange fjeldsøer her i Norge og Sverige, selv midt på sommeren. Det behøver ikke blive mere end 10 grader varmt. Og jeg skal længere ud, end jeg kan svømme ind på 10 minutter. Det er sådan min grænse. Så har jeg tørdragt på. Den er faktisk vigtigere end redningsvesten, fordi den holder mig tør. Og indenunder har jeg så et sæt uld eller en flis bamsedragt, som holder mig varm. Og så kan jeg lige pludselig ligge meget længere i vandet. Den havde jeg ikke haft det på. Tørdragten holder mig også flydende, så i princippet kunne jeg undvære redningsvest. Jeg har sådan 2 huskeregler eller billeder jeg har inde i hovedet, mentale billeder, som hele tiden ligger og lurer i baghovedet, når jeg er ude på koldt vand. Den ene det er, at alle de her skovsøer, store som små, de ser enormt idylliske ud. Og det er de også.
men kun fra vandoverfladen op. Fra vandoverfladen og ned, der er der koldt, der er mørkt, og der er ingen ild for os, der trækker vejret med lunger. Himmel og helvede, hvis man vil bruge den metafor, og skillelinjen, det er vandoverfladen. Det andet mentale billede, eller huskeregel, jeg holder mig i hovedet, det er noget, jeg har døbt 50-50-50-50-reglen. Den har ophav hos amerikanske kystlivreddere. Den lyder sådan her, at en gennemsnitlig mand på 50 år, som undertegnet, har 50% chance for at være i live efter 50 minutter i 50 grader Fahrenheit varmt / koldt vand. 50 grader Fahrenheit, det er 10 grader Celsius. Det vil sige, sådan en som jeg vil efter 50 minutter i 10 grader koldt vand have fået min overlevelseschance halveret. Og der skal man tænke på, før man bliver så nedkølet, at man er i det, der hedder hypotermi, og hjertet går i stå. Der er man blevet bevidstløs. Og før man bliver bevidstløs, der har man mistet evnen til at bruge sine muskler. For 8 år siden, der var der 3 danskere, der omkom herinde på Roggen. Og det berørte mig ganske dybt, og jeg tænker ofte på det. Jeg kender familie til lederen af ekspeditionen og hans lille søn, som desværre også er omkom. Og Nikolaj, han var ganske erfaren og kapabel vildmarksfar. Lokalt kendt på Roggen. Han vidste godt, at Roggen den er både lumsk og forræderisk. Det ene øjeblik, der kan den være spejlblank. Og det næste øjeblik, så rejser der sig en meter høj bølge. Og jeg skal ikke moralisere over eller bagkloge mig på, men Nikolaj kunne, burde, skulle have gjort. Jeg skal bare konstatere, at når det kunne ske for ham, så kan det ske for hvem som helst. Jeg vil faktisk overveje at få fat i nogle kompakte letvægts tørdragter, som jeg kan have med, når jeg skal have mine døtre en af gangen med på tur. Og så skal vi have et spraydæk til kanoen eller packraften, eller hvad det bliver, sådan så vi kan holde vores ting tørre. Vi kan holde os selv varme og tørre, også selvom der kommer en ordentlig byge. Vi kan sidde med uldundertøj indenunder, tørre sokker og så have et par vade badesko på. Det vil faktisk også fungere som skaltøj og som sikkerhed. Hertil og ikke længere for vildmarkens sande beboere heroppe, renerne.
Så er jeg tilbage i civilisationen, eller det jeg med en lettere omskrevet Milan Kundera-titel kalder tilværelsens ulidelige og repetitive lethed. Det der i folkemunde kaldes hamsterhjulet. Jeg forsøger at opretholde illusionen om vildmark ved at have fyret op i bålet i mit shelter og bredt renskin ud fra den lokale sarme i Valldalen i Femundsmarka. De rener her, de har haft deres daglige gang i Femundsmarka. Det er sjovt at tænke på. Tilværelsens ulidelige og repetitive lethed. Slangen, der spiser sin egen hale. Alting, der skal synes at forandre sig hele tiden, så det kan forblive det samme. Alt, der skal gå stærkt. Der er faktisk 2 markante ting, jeg har lagt mærke til, efter jeg er kommet hjem efter 2 uger i vildmarken, som føles som 4, 6, 8 uger. Tiden går langsomt i vildmarken. Der er 2 ting, jeg har lagt mærke til efter hjemkomst til Danmark. Det er 1, hvor tung og fugtig luft der er i Danmark. Jeg føler næsten, at jeg drukner, når jeg trækker vejret sådan dybt. Det gurgler. Og så hvordan alting skal gå frygteligt stærkt. Det synes at være lidt lige meget, hvad der går. Om det er noget godt, gavnligt, nyttigt, hensigtsmæssigt. Det synes også at være lige meget, hvordan det går. Om det går godt, skidt. Bare det går stærkt. Nå. Der melder sig nogle tanker retrospektivt om min tur her, efter jeg er kommet hjem. Først lige de praktiske, og så de lidt mere filosofiske efterfølgende. Udover at formålet med turen var at få en solid dosis vildmark, så jeg kan klare mig igennem en fugtig, kold og våd, mørk dansk vinter, så var formålet også at undersøge, om det er en tur, som jeg kan tage med mine børn et ad gangen. Nu her, hvor de har nået en alder, der skal tælles i 2 cifre. Og det kan det. Det er rå vildmark. Det er ikke forrådt. Det er ikke Alaska. Det er ikke Sibirien. Det er rå vildmark. Det er rå, uberørt natur. Og selve strækningen fra Kæringsøen til Femunden har sådan en karakter af ekspedition over sig, som man ligesom sådan skal gennemføre, og som kan give noget mestringsfølelse. En grundlæggende forudsætning for at have et barn med, den mest grundlæggende forudsætning, det er dog at have god tid. God tid, så ikke man har et forflytningspres på sig, så man kan lave korte forflytninger, så man kan blive i lejren en dag, hvis det er godt vejr, man gerne vil nyde det, eller hvis det er dårligt vejr, man ikke vil forflytte sig, så kan man blive i lejren. Det kan være de dage, hvor man har de længere overbæringer, som er inde i Femundsmarka, at man måske starter dagen med at bryde lejren ned, flytter den, sætter den op, går tilbage, henter kano packraft, flytter den ned, og så ikke mere den dag. God tid. To voksne, erfarne padlere kan gennemføre Kæringsøen til Femunden på en uge og have god tid. Men man vil stadigvæk skulle forflytte sig hver dag. Jeg vil sige 2 uger. Jeg havde 2 uger denne gang. Jeg brugte 12 dage. Og jeg havde sådan set god tid. Jeg tog et par dage med lange forflytninger. Især den sidste dag fra Roasten ud til Femunden, den tog jeg i en bid. Men altså, jeg vil tilbage til bilen. Jeg vil tilbage til et varmende oliefyr, en kold øl og en tempereret Fernet Branca. Men den forflytning kan bides over i flere dele. Dels er der 2-3 stykker inde på Røa, som man godt kan padle
500 meter her, 1000 meter der, og det sidste stykke ud i Femunden kan man padle. Og derudover, hvis man tager den sydlige sti, den sydlige uofficielle sti, og ikke den nordlige officielle sti, der går væk fra Røa, den sydlige sti går langs Røa, så er der masser af lejrpladser langs Røa, så den kan bides over flere dele. Så jeg vil sige 2 uger. Der er 2 ting, jeg vil prioritere på sådan en tur med et barn. Nummer 1, det er sikkerhed, og nummer 2, det er velvære. Og så melder spørgsmålet sig, hvilket fartøj vil så egne sig bedst til sådan en ekspedition fra Kæringsøen til Femunden med et større barn. Hvis det kommer til Roggen, alle overbæringer i Roggen, de er relativt korte, nemme, ikke blokmarks, det er kun stenet sti, det er sådan 50-100 meter, og så jeg tror den længste jeg havde i Roggen, den var en knap 400 meter, det var fra Østerløtsjøen ned til Rødvikeren, den var på en små 400 meter, men det er ikke længere end jeg godt vil kunne bære en letvægts kano, karbonkævlerkano på nakken, den vejer et par 20 kilo, ingen problem. Og har man et barn med på en 12, 13, 14 år, jamen, så kan man jo lige være 2 om at bære kanonen, de er lidt mere vanskelige stykker. Så Roggen, der vil jeg sige kano. En kano er også væsentligt mere sødygtig, skær, bølger og vind bedre end en packraft. Der er god plads i en kano, man kan sidde og rykke sig lidt rundt, så ikke man sidder for sovende ben eller whatever. Det kan man ikke så godt i en packraft, der er man mere låst. Roggen, kano. Men i Femundsmark, hvor overbæringerne er væsentligt længere og mere strapasserende. Der er for eksempel den mellem Kløfthåbuer ned til Storbudhåen. Hvis man går langs Røa der, hvad er det? Et par kilometer. Det lyder ikke langt, men der er et stykke på den overbæring, som jeg vil våge at påstå, det kan man ikke ene voksen gøre med en kano, uden at udsætte sig selv for at komme til skade, eller udsætte kanonen for at blive skræmmet. Man kan så tage og sejle over i den østlige del af Kløfthåbuer, og så har man en længere overbæring ind til Storbudhåen, men den er nemmere, der er kun omkring 100 meter blokmark, kampestensskred, man skal igennem. Men stadigvæk, en mand bærer en kano igennem der, det vil jeg godt se. Hvis man samtidig skal prioritere at holde risikoen lav og sikkerheden høj. Så jeg vil sige, når det kommer til Femundsmark, der vil jeg sige, en packraft er mere velegnet. En packraft er væsentligt lettere end en kano. Man kan jo i dag få packrafts, der er næsten lige så robuste som karbonkævlerkanoer. Så jeg vil sige, hele turen taget i betragtning, der vil en 2-personers packraft, der er certificeret til let strømmende vand, let fos, være det mest velegnede fartøj. Der er vi nede i en tredjedel af vægten, selv på en letvægtskano, så det vil være nemt at bære over. Og med hensyn til sikkerhed på vandet, der skal man selvfølgelig sørge for at sejle tæt på land, så hvis man kender, så kan man svømme ind til land relativt hurtigt, det vil sige 10-15 minutter, længere tid må det ikke tage. Ideelt set med et spraydæk på kanonen, eller på packraften, så man har den lukket af, så ikke de ting man har nede i packraften, rygsæk og så videre bliver våde. Kan man ikke montere et spraydæk på packraften, så tror jeg man skal overveje at pakke sin rygsæk ind i store drybags, simpelthen for at holde tingene tørre. Og så nogle letvægts kompakte tørdragter til os selv, så vi også bliver holdt varme og tørre. Og så badesko under forflytning, så man kan stige ind og ud af vand uden problemer, og ikke få skåret fødderne og skåret tørdragten osv. Så vil sige, så er både sikkerhed og velvære/komfort
på vandet opfyldt. Så er velvære i lejren. Det store 2-personers telt, som jeg allerede har, det er rigtig fint. Man får ikke tilfneder, der er god plads. Man kan godt ligge over en dag i dårligt vejr i det. Og så, som jeg har nævnt flere gange undervejs, et stort tarp. I starten tænker jeg, at det er en luksusting, men jeg tænker, det er en nødvendighed. Fordi man kan overdække hele sin lejr, man kan overdække teltet, som jeg har gjort flere gange. Teltet bliver ikke dyngvådt, og dermed vejer mere, end hvis det er tørt. Og som jeg også har gjort på tur, man kan have sine ting hængende ind under tarpen og tørre. Og som jeg tror, jeg nævnte undervejs, så er luften så tørt op, så selvom det regner, så tørrer tingene faktisk alligevel, når de hænger ind under tarpen og ikke bliver udsat for regnvejr. Så et stort tarp. Så har vi både sikkerhed og velvære undervejs, på vandet, under forflytning og i lejren. Det var sådan de praktiske eftertanker, der er opstået. Så er der sådan de mere filosofiske, uden at det bliver filosofi på højt akademisk niveau, slet ikke. Men hvorfor overhovedet tage i vildmark? Vildmark her forstået som vild, uberørt natur, altså natur, der ikke har været berørt siden isen trak sig tilbage for en 12-14.000 år siden. I øvrigt, vild natur, som jeg ikke kan undgå at bemærke, at vi ikke har i Danmark. Der blev for ikke så længe siden offentliggjort en undersøgelse af, hvor meget vild natur forskellige lande i verden har. Og jeg vidste godt, at Danmark ikke har meget om noget. Men jeg var alligevel overrasket, faktisk ganske overrasket over at se, at der er kun ét land i verden, der har mindre vild natur end Danmark, og det er Bangladesh. Under 2% af Danmarks areal kan betegnes som vild, uberørt natur. Det er delvis trist. Når nogen spørger mig, nogen som gerne vil i gang med friluftsliv og vandring og så videre, og selvfølgelig vil starte her det lokale i Danmark, det skal man jo. Man skal ikke tage til Alaska eller Sibirien på sin første tur. Så spørger de mig, kan man fare vild, eller kan man ikke fare vildt? Sådan lidt smånervøst spørger de. Lad os bare lige for eksempel skyld lege, at det kan man godt. Men så har man to gode muligheder. Nummer 1, det er, at man vælger en retning at gå i. Og det er ligegyldigt hvilken retning. Man vælger bare en retning, og så går man i den retning. Så vil man, vil jeg påstå, træffe mennesker inden for en time eller 2. Alternativt så kan man blive stående og råbe højt på hjælp. Så vil man også, vil jeg påstå, blive hørt af nogen inden for en time eller 2. Så man skal virkelig bære sig tosset ad for at komme galt afsted i Danmark. Medmindre vi snakker vandeventyr og vandsport, så er det noget helt andet. Det er et kapitel for sig. Men det med at tage ud i vild, uberørt natur, det jeg oplever, det er, at man får tingene reduceret til det basale. Til basale enkeltdele. Det kommer, uden at det skal lyde dramatisk eller overlevelses-survival-agtigt, så kommer det til at handle om, at man holder sig varm og tør. Man holder sig mæt og næret. Man holder sig udhvilet, og man holder sig bevægelig. For mit vedkommende, så kommer jeg i den, efter min mening, sundeste sindstilstand, man kan være i, nemlig at være til stede nu og her. Jeg tænker ikke på fortiden, fortiden eksisterer ikke. Jeg tænker ikke på fremtiden, fremtiden eksisterer ikke. Jeg er kun til stede nu og her. Og jeg forholder mig kun til
omgivelserne og virkelige naturlige omstændigheder. Ikke noget andet. Det giver sådan en fuldstændig mental ro. Man kan slide og lide afsted med en rygsæk, der vejer plus minus halvdelen af ens egen kropsvægt. Og fysisk er man virkelig, der kører man på højt gear, men mentalt er man helt nede, fuldstændig rolig. Så tingene bliver reduceret til deres basaliteter, hvis der er et ord, der hedder sådan. Hvis jeg skulle lave en binær dikotomi, ja, nu er en dikotomi jo binær i sig selv, på den menneskelige tilværelse, så vil jeg opdele den i natur og kultur. I kulturen, der er alting betinget. Det er betinget af vores idéer og forestillinger og mentale, sociale konstruktioner. Alting afhænger af, hvordan vi tænker om ting. Konstruktioner, som vi i høj grad trækker ned over hovedet på os selv, og på godt og ondt, fra barnsben af har påduttet os selv, i en grad, så vi tager disse konstruktioner for at være ubetingede og givende. Og her kunne man tværtom hævde, at alt i kulturen til enhver tid burde være til diskussion. I naturen, der er det modsat. Der er alting ubetinget. Alt er givet. Alt i naturen er helt og aldeles uafhængigt af, hvordan vi tænker om det, og hvordan vi gebærder os. Alt er, som det er. Og naturen er ikke ligeglad. Den er heller ikke god eller ondt. Naturen er bare komplet indifferent over for, hvordan vi tænker om den, og hvilke forestillinger vi gør os, og hvilke konstruktioner vi skaber om naturen. Det betyder, at når vi er ude i naturen, så bliver alle de her kulturelle konstruktioner, de bliver skrællet væk, fordi de er ikke relevante, de er ligegyldige, de har ingen værdi, de har ingen nytte, kan ikke bruges til noget. Og vi holder op med at tale uklar og forvirret tale, af min erfaring. Vi bliver mere ægte, når vi er ude i naturen. Og det er fordi uklar og forvirret tale har ingen effekt. Bliver man våd og kold, så fryser man. Får man ikke tilstrækkelig næring, så bliver man træt og svag, og kan ikke bevæge sig, kan ikke forflytte sig. Begynder at tænke ufokuseret og laver fejl. Det kan gå galt. Kommer man til skade, jamen så må man humpe eller kravle tilbage til civilisationen. De naturlige og virkelige omstændigheder kommer altså til at diktere, hvordan vi kan gebærde os derude, og vi kan ikke bullshitte os ud af, hvordan det er at være ude i naturen. Bullshit har ingen effekt. Bullshit her forstået i gode gamle Harry G. Frankfurts opfattelse som værende det at sætte sig overfladisk ind i et emne eller en sag. Lige nøjagtigt så meget, at man kan bullshitte omkring det her emne eller den her sag. Det vil sige noget, der ikke er helt forkert. Man kan ikke sådan blive hængt op på det, at det er forkert. Men det er heller ikke fyldestgørende eller rigtigt eller sandt. Bullshit virker ikke ud i naturen. Har ingen effekt, ingen værdi.
Jeg ved, hvad den her tid på året, hvor et bål faktisk giver mening. Om sommeren giver det ikke rigtig mening, men nu begynder efteråret sådan at banke så småt på, og så begynder det at være hyggeligt med et bål. Harry G. Frankfurt, han hævder videre i et bestseller-essay, han udgav i, så vidt jeg husker, 2005, som hedder On Bullshit, at det mest sigende om den vestlige kultur og tiden, vi lever i, det er al den bullshit, der er alle vejen. I kulturen, der kan vi bullshit os ud af alt. Det vil typisk ikke have nogen konsekvenser, eller nogen naturlige konsekvenser. Man kan gøre karriere på bullshit. Det som skal være lidt fræk, måske meget fræk. Jeg mener, det er egentlig bare lidt drillende. Så er det man i mine øjne kalder ledelse. Ledelse er blevet et produkt og en vare. Noget, som mange lever godt af. Alt lige fra uddannelsesinstitutioner til konsulent- og kursusvirksomheder til individer i offentlige og private organisationer. Jeg læste for år tilbage en bog af en hestevisker, som hedder Mark Rashid. Jeg har selv haft hest i mere end 10 år. Titlen på bogen er Horses Never Lie, The Heart of Passive Leadership. Rashid han har studeret vilde hesteflokke for at observere deres sociale hierarkier. Og det han overraskende fandt ud af, eller i hvert fald overraskende for os i kulturen fandt ud af, det var, at den testosteronfyldte, aggressive, bossige hingst, som bosser rundt med de andre heste, han er ikke den egentlige leder. Nej, den egentlige leder, det var typisk en klog gammel hoppe, som kvæg sine meritter, kompetencer, viden og erfaring, blandt andet om, hvor der er føde og vand, og kvæg sin stille, rolige, konsistente og tilregnelige opførsel, var værd at følge. Det var altså den kloge gamle hoppe, som de andre heste valgte at følge. Fordi hoppen havde bevist sit værd, og fordi hoppen var tryghedsskabende og tillidsvækkende at befinde sig omkring. Man kan jo lave en række analogier mellem dette naturens naturlige ledelsesbegreb, mellem kulturens kulturelle ledelsesbegreb. Hingsten, der puster sig op til at være mere, end den egentlig er, fordi i sidste ende er den bare en forgængelig og dødelig hest, ligesom alle de andre heste. I sidste ende så spiller den et performance show. Den giver sig ud for at være mere, end den egentlig er. Performance. Også et ord, vi bruger i kulturen, som man måske kunne oversætte med skuespil. Og det kan man så holde op imod den kloge gamle hoppe, som har meritterne, den har kompetencen, den har bevist sit værd, den har bevist sin kunnen, sine evner, sin viden. Og så er den oven i købet også rar at være omkring. Meritter, kompetencer, viden og erfaring, det man i gamle dage, igen lidt frækt og drillende, kaldte faglighed. Man kunne hævde, at den kloge gamle hoppe har en dyb hestefaglighed. Den ved, hvad det vil sige at være hest.
bedre end de andre heste. Og derfor er den naturlig at følge. I mit 20-årige arbejdsliv, der har de ledere, jeg har mødt, som kunne karakteriseres som en klog gammel hoppe, kunne tælles på en hånd. Jeg skal ikke engang bruge alle fingre på den hånd. Jeg har derimod mødt mange ledere, som kunne karakteriseres mere som den aktivt og passivt aggressive hingst, der puster sig op og performer og giver sig ud til at være mere end den egentlig er. Dem har jeg mødt mange af. Turde man tænke sig, at naturens naturlige ledelsesbegreb blev normen for kulturens kulturelle ledelsesbegreb. Jeg vil våge den påstand, at det ville have nogle, skal man passe på med at bruge for mange tillægsord, men jeg vil våge at påstå, at det ville have nogle gevaldige positive effekter på de enorme mængder af pseudoarbejde. Pseudoarbejde forstået som arbejde, der ligner arbejde, men ikke er det, fordi det ikke har nogen effekt, i hvert fald ikke nogen positiv effekt, som bliver udført i både private såvel som offentlige organisationer. Jeg vil også våge den påstand, at det ville have nogle ditto gevaldige effekter, positive effekter på de mængder af psykologisk mistrivsel, vi ser i samfundet. Det værende sig stress, depression, angst osv. Den kloge gamle hoppe med meritter og kompetencer og en rolig, konsistent adfærd. Take it or leave it.